Hej. Kalk er et kæmpe problem i Danmark, og mange gange så oplever vi, at når maskinen siger, at water flow is too low, så er det fordi, at der sidder kalk i det, der hedder flowsensoren. Flowsensoren ser sådan ud, og nu vil jeg vise dig, hvordan du kommer ind til flowsensoren, fordi vi skal have fjernet det kalk, der er herinde. Det bedste vil være at afkalke maskinen, og til det, der har vi sådan en silos afkalkningssystem her, hvor man sætter en pumpe i gang, og så man lader vandet køre rundt, og på den måde afkalker. Det er det samme, vi gør, når vi sender den ind til en afkalkning her, så kører vi den simpelthen igennem den her silos. Og hvis vi tænker rent prismæssigt, så koster den 1.500 kroner at købe sådan en, og det koster 750 kroner at sende den ind til os til en afkalkning. Så det kan godt betale sig. Plus, at så sikrer du altså, at vandet har en bedre kvalitet, fordi der ikke sidder kalk på titaniumfladerne. Men nu vil jeg vise dig, hvordan du skiller maskinen ad for at komme ind for at få det her kalk fjernet lige her og nu. Når du kommer ind til flowsensoren, så kan du banke på den i håb om, at der kommer. Du kan også lade vandet køre samtidig, men pas nu på, fordi der er jo strøm på den, men forsigtigt banke på den, og så tænd maskinen igen for at se, om det kan opløses. Og ellers så er det altså en silos, der skal i gang for at få kalken fri. Håber, det lykkes for dig. Hej.